Chimpanser er flokdyr. De lever i et hierarki, og de kæmper om pladserne. Når der er styr på flokken, og de accepterer deres plads i den, lever de roligt og behandler hinanden godt. Dog er det alfahannen, som i Københavns Zoologiske Have af Carl, der har det sidste ord. Sådan er det i alle flokke. Betahannen, der er nummer 2, må ikke parre sig med de andre hunner, fordi ellers bliver alfahannen sur. Chimpanserne i Zoologisk Have bliver fodret med rosenkål, nødder, brød, yoghurt, grød og til tider råt kød, som er hest eller ko. Man har i Zoologisk Have taget en beslutning om at skære ned på frugt, da frugt indeholder meget sukker og kan give sygdomme, f.eks. diabetes. Frugter som bananer kan også give fedme. Chimpanserne kan gå oprejst, men foretrækker at gå på alle 4. Men hvis de har hænderne fulde, kan de være nødt til det, som man kan se på billedet her. Her ser man en han, der har hænderne fulde med mad, og derfor går han oprejst på sine bagben. Ved faderskabsbestemmelse hos chimpanser undersøger man deres STR-områder. Man kigger på det pågældende sted i DNA'et, hvor repeatsene finder sted. Loci er genets præcise placering på kromosomet og forskellige steder i genomet, hvor man kan se repeats. Mennesker har 13 codis, og chimpanser har 11. Sekvenserne af repeats er ejet fra både moderen og faderen, og man vil derfor kunne bestemme chimpansens forældre ved at se, om de har samme gentagelser som både hunnen og hannen. Her ses hannernes repeats. Carl er alfahannen og har 6 repeats, og Joran er betahannen, som har 9 repeats. Ved faderskabsbestemmelsen hos chimpanser kigges på ungernes sekvenser og sammenlignes med hunnen og hannens sekvenser. Ungen har en sekvens fra sin mor af repeats og en sekvens fra sin far af repeats. Det meste af chimpansens DNA er ens, men det viser, at DNA-materialet i 11 områder udviser en særlig egenskab fra chimpanse til chimpanse. I de 11 områder, som kaldes for STR eller Short Tandem Repeats, er der et kemisk mønster, og det mønster bestemmer længden af et stykke STR. STR er en undergruppe i tandemrepeteret DNA. STR er den mindste enhed for tandemrepeteret DNA. Gentagelser på 10-60 baser per gentagelse kaldes minisatellitter, hvorimod kortere gentagelser, som regel er 2-9 baser, kaldes STR eller Short Tandem Repeats. STR opstår på grund af skæve overkrydsninger i meiosen, eller fordi DNA-polymerasen i forbindelse med replikation ofte laver fejl, i det den er svært ved at kontrollere antallet af så korte gentagelser. Her er der et eksempel på STR. Først adskilles i 2 strenge. Så sker der en DNA-replikation, men strengene skrider fra hinanden. Derfor sker der en forkert baseparring, så DNA'et repareres forkert. De 2 strenge adskilles til en ny omgang replikation, og de 2 nye kromosomer, det ene er identisk med det oprindelige, og det andet med en deletion. I dag findes der mere specifikke analyser, der udnytter, at vores genom indeholder områder, hvor korte sekvenser på 2-5 baser, f.eks. AATG, repeteres mange gange. I forskellige individer er disse korte sekvenser repeteret et forskelligt antal gange. Her er vores resultater fra øvelsen. Man kan se ved Carl, han har ved dette 6 gentagelser, her 8, 6, 6, 6, 6. Joran har 9 gentagelser her, 8, 6, 7, 7, 8. Her har vi de 2 hunner af mødrene. Marty, hun har 6 gentagelser, 6, 6, 6, 6 og 7. Cindy har 6, 8, 6, 6, 7 og 9. Vi var så heldige i Zoologisk Have at få at vide, at alle Martys unger startede med enten N eller M, og Cindy startede med C. Derfor vidste vi på forhånd, hvilke unger der hørte til hvem af mødrene. Dog skulle vi finde ud af, hvem der var far til ungerne. Her ses Malous repeats. Man kan se, at hun har fået 6 repeats fra sin mor Marty, og 6 repeats fra Carl, fordi Joran havde 9 eller 8 i de første sekvenser. Malou har i anden sekvens fået 6 repeats fra sin mor, og 6 repeats fra sin far Carl. I den sidste kan man være helt sikker på, at faderen også er Carl, fordi at Joran havde 7 eller 8 repeats,
fordi hun kun kan have fået 7-tallet fra sin mor Marty, da Carl kun har 6 repeats i de 2 sidste sekvenser. Man kan se, at vi også har talt repeatsene hos Kauna. Det har vi også gjort ved de følgende unger, med Enji og Madili. Og her har vi resultatet af, hvem der er hvems fædre og mødre. Martys unger, det er Enji, Madili og Malou, som hun har fået sammen med Carl. Og Cindy har fået Kauna sammen med Carl. Kauna og Madili og Malou blev bestemt via STR, da det var nemt at finde ud af, hvem de havde fået repeatsene fra. Enji kunne det både være Carl og Johan genotypisk, da de havde samme repeats, så det blev bestemt fænotypisk via fænotype. Nu vil vi forklare, hvordan det både kunne være Carl og Johan, der var Enjis far. Enji har i første område 6 repeats og 8 repeats. Hun kan have fået de 6 repeats fra både Marty og Carl, og de 8 repeats fra både Carl og Johan. I andet område kan hun også have fået et 6-tal fra både Johan og Carl, da de begge havde 6 repeats her. I det sidste område kan hun have fået enten 6 eller 7 repeats fra sin mor Marty, og derfor kan hun enten have fået de 6 repeats fra Carl, hvis hun har fået 7 repeats fra Marty, eller også kunne hun have fået de 7 repeats fra Johan og 6 repeats fra sin mor Marty. Af denne grund var det ikke muligt at bestemme Enjis far ved hjælp af genotypen. Vi valgte derfor at kigge på både Carl og Johan og deres fænotypiske træk, og kunne bestemme, at Enji havde store ører ligesom sin far Carl.